Noget helt andet. Hvor fanden er Pelle øvrigt hen i dag? Han sidder derhjemme. Og ved du hvad, jeg kan godt sige, at jeg havde et Pelle så intenst i halvanden time i går. Og det er fordi, hjemme hos os, der er Pelle bur. Altså, han har et bur, men vi synes jo... Vi synes jo, at Pelle skal flyve frit. Og hvorfor ser du sådan ud? Jeg er ved at fortælle dig om, hvorfor jeg havde Pelle meget i går. Vil du høre, hvorfor? Jamen, lad os høre, hvorfor der galt. Så vi er dyrevenner, mine to børn er, og Pelle flyver frit. Og det vil sige, at Pelle, han skider fuldstændig planmæssigt ud over hele gulvet. Og det har han gjort længe, og det kan jo ikke nytte. Jeg kan jo ikke, du ved... Derfor... Fucken lortemærke også, ja. Det er, derfor, ja, det er så jeg lå i går og skurede gulv. Fordi Pelle havde overskidt hele din lejlighed. Fordi han har gjort det gennem længere tid, og jeg kunne ikke tage mig sammen. Men så skulle Michael Meierheim komme til... Nej! Så tænkte jeg, jeg er nødt til at vaske gulv, inden Michael kommer. Og for Michael, han hader bare, at Pelle har skidt over hele din... Nej, jeg synes, det er så pinligt. Fordi man bliver jo hjemmeblind. Man ser jo ikke alt det der lort selv. Nej. Men så kommer der fremmed mænd, eller mennesker, der ikke har været længe, siger, jeg er nødt til at vaske gulvet. Meierheim skal ikke se, at vi bor sådan her. Så jeg vaskede gulvet, og for hver skrub, jeg tog, tænkte jeg, din fucking fugl. Okay, du taler om Pelle Fuglen. Ja, hvem tror du, jeg taler om? Jeg taler om Pelle Venegård. Jeg troede, Pelle Venegård havde rendt rundt og overskidt hele dit hjem. Nej, hvor... Jamen, det er ham her, Pelle, der altid render rundt i nakken på dig. Langsomt. Der på toppen af stigen med en pensel i hånden, går det op for mig, at jeg lige har hørt den sætning, jeg har ventet på i 6 år. Jeg rækker telefonen tilbage til Frederik. Jeg skal være far. Vi vender os ud mod mørket og det afrikanske kontinent. Vi skulle have råd til vores kommende barn, men det er der ikke rigtig kraftigt. Jeg snakker da om vores underlag. Nu skal vi helt stille i kor. Nå, ej, okay. Prøv at høre, det var jo, vi talte om to forskellige... Vi talte forbi hinanden.